Jeg vil vise jer nogle skræmmende tal, fordi psykisk sygdom det er blevet udbredt rigtig meget på det seneste. Og Magnus Hindberg, hvordan står det til? Ja, det er et enormt stort problem. I hver anden danske familie, der står det til, at der er en, der har fået behandling af en psykisk lidelse. Over 200.000 lider af en depression lige nu, og mindst lige så mange har angst. Cirka 80.000 børn har en forælder, der er psykisk syg, så det er et ufatteligt stort problem. Jeg står her foran et hjem for psykisk syge. Okay, Magnus. Men ved du, hvad nogle af årsagerne er til, at nogen kan blive psykisk syge? At det ikke altid, man helt ved, hvorfor folk bliver psykisk syge. Men det kan tit komme af et overgreb eller mobning i barndommen. Der er også nogen, der bliver påvirket under fødslen og bliver psykisk syg der. Det er tit, fordi der er en, der går ned med stress, og der er flere ting på én gang, der ligesom falder i hak. Tak for det, Magnus. Og det var alt, hvad vi havde for i dag.